Vinteren er så kold, vi må bruge hver minut. Sneen smelter bort, og så er det hele slut. Nu er jorden hvid, orkanen den er ikke klar. Så der er altså altid tid til nogen digger. Bjælleklang, bjælleklang, nordvej og mark. Kan man høre vintervejr, sommermelodi? Bjælleklang, bjælleklang, gennem mørk og vej. Far vi på kældetur, i hvor er det ikke sjov. Ord, stok og sten, går det rask afsted. Lottes lange ben kan altid følge med. Sneen falder tæt, og aften snunder til. Vi er ikke blevet trætte, og nu skal det ikke hjem og gå. Bjælleklang, bjælleklang, jord, vej og mark. Kan man høre vintervejr, sommermelodi? Bjælleklang, bjælleklang, sød og dum musik fylder vores kældetur med yndig dum romantik. Gamle mand havde høns. Lol. Hej så alle sammen, mit navn er Anne Buddy, og i dag sang jeg en sang, som jeg faktisk prøvede på at lave længe. Jeg har faktisk brugt rigtig lang tid på den, fordi så gik jeg på mig selv, fordi jeg kan. Jeg har brugt rigtig lang tid på den, fordi jeg har brugt lang tid på at få musikken til at passe ind, og så har det også taget mig lang tid at finde sådan en rigtig melodi. Det er ikke den rigtige melodi selvfølgelig, det ved jeg faktisk ikke. Men jeg er ret sikker på, at det er Tom Sebaks melodi, som er den rigtige. Men det ved jeg ikke. Hvis I ved det, så må I gerne skrive ned i kommentaren, for så kan jeg lave noget nyt. Lære noget nyt. Ikke lave noget nyt, lære noget nyt. Men mange tak for at I så med. Jeg har brugt rigtig lang tid på det, og så er der også lige en anden ting, jeg gerne vil sige. Jeg vil gerne linke at nede i beskrivelsen kommer der et link til en Minecraft-server, som jeg spiller rigtig meget på, og så har I altså chancen for at møde mig derinde. Mit navn er altså det her, som jeg kan skrive lige nu. Så ja. From Software. Men mit navn derinde vil altså være From Christmas. Fordi at, fordi det er mit nickname derinde. Jeg vil ikke skifte, jeg er VIP og alt muligt, så. Men så har jeg chancen for at møde mig, hvis det var. Og så må I meget gerne subscribe, så jeg kan få YouTuber-ranken ind på serveren. Jeg skal have mindst 50 subscribers, men det kunne være rigtig dejligt. Så mange tak, fordi I så med. Jeg har brugt rigtig lang tid på det, og ja. Jeg ønsker jer en glædelig jul, og I må gerne skrive ned i kommentarerne efter den 24. eller den dag, hvad I har fået gave eller sådan noget. Så skal jeg nok tjekke det ud, og så skal jeg nok, hvis I, ja. Men mange tak, fordi I så med. Det har været en stor fornøjelse, men vi ses. Mit navn er Will Buddy. Inde på Minecraft From Christmas. From Software. Men vi ses, og glædelig jul! Woo! Gamle mand havde høns. Nå, det står her på Wikipedia. Nå, det vidste jeg ikke. Jeg fandt ud af for 5 år siden.
tror jeg. Ja. Nej. Nej, jeg fandt ud af nu, det er derfor, jeg har Wikipedia åbner.